God aften, mine damer og herrer. Vi kan se heroppe på vores fint indstillede digitale kronometer, at klokken er blevet 19. Og det betyder, at det er tid til jazz på den blå planet. Yeah! Sådan der. I ved jo godt, når I er udgivet af nogle helt fantastiske musikere. Lad mig starte heromme helt bagved i, sektionen også. Det er jo mig, som spiller bas, og Frans Rifbjerg på trommer, mine damer og herrer. Frans, han sidder sammen med bassisten, så sidder Frans og skovler kul ind i ovnen, så det kan holdes glødende det hele. Og det gør så, at Nikolaj Hess på klaver, mine damer og herrer, han får så mulighed for at fyre den af på den energi der. Og vi er så utrolig heldige, at i dag at have lukket Eliel Lazzo på percussion til at spille med os. Det er en stor ære. Og vi har tænkt os at have vores ører helt over hos Eliel. Jens Kåre Olsen! Ah. Tak. Thank you.
Thank you.
Tusind tak skal I have på Sjølunds fagre sletter.